Så er det kraftedeme med eventyrtid. Far! Man ved bare, det bliver en god dag, når det første Rikke gør, er at få en dør i hovedet. Skål! Den kan ikke åbne. Nej, for jeg gik direkte ind. Ja, den kan du ikke åbne. With the cock, you. Guds friske natur, hva'? Nå. Jo, Rikke har fundet sin vandrepind. Skal jeg sgu da ikke lægge den, når jeg skal til at lave alt muligt om den? Så. Du. En stavholder. Dick. Og så en tidsmand. Og Elias. Elias' Dick. Sådan en mose. Den minder mig om den der... Det kan jeg godt lide det her. Og slå de fingre. Den giver mig splinter. Giver den der splinter? Din kæp giver dig splinter. Det er fint. Og når vi kommer op på den anden side, så skal jeg have noget smøg. Kenneth, nej. Go off-road, man. Har vi kraftedeme fundet dyrene? Har vi fundet dem? Fucking smadrer jeg mit ben. Au. Ja, nu smadrer Rikke sin finger. I naturen er det også vigtigt, at man spiser meget. Snøfler! De er lige derovre. Jeg tror, du filmer den anden. Men når jeg skal løbe ind foran. Lige der. Kræften, vi lærte at zoome ind. Du sagde, man kunne klappe dem. Ja, hvis de kom hen til dig. Den stiger stift på mig lige før. Okay, nu kommer der sådan to rimelig store hanner hen mod os lige nu. De ser ikke særlig tilfredse ud. Guds smukkernes tur. Fuldstændig uberørt af mennesker. Sådan små bambier der. Fuck, de er kommet tæt på, mand. Shit, de er tæt på, mand. Det er så fedt. Om at sige, hvorfor. Det er så fedt. De skal til at have sex. Hvad? Lækkert. Jeg synes snart, de har omringet os. Sammen. Ja. Jeg ved ikke, om det er med vilje, de går væk nu, men de går da sådan lidt væk fra os nu, synes jeg. Men vi følger efter.
Jeg tror ikke, de kan lide menneskemad. Jeg tror godt, det kan. De er Dag. Nu kommer alle de andre små ned fra bakken af. Skide godt ramt det her. Lige af dem alle sammen. Den er eddermame med nysgerrig, men de andre følger altså bare med nu. Nu er så en lille nysgerrig en. What? Dags du! Der ikke har offret sin mad til dem. Dags! udover, når de løber imod en. Nej. Jeg vidste det, så ved jeg det ikke. Jeg er en fin lille Bambi fra Vejle Styrested. Hej. Goddag. Hallo. Hallo. Den lige kan mine flødeboller. Du har nogle dårlige flødeboller. Så. Er du ikke bange? Var det spændende, eller var det uhyggeligt? Jeg var ikke bange. Rikke var ikke bange. Emotion! Ja, så skal du løbe til der. Jeg kan gå lige ved siden af dig. Der er satme ikke meget speed i dig der. For helvede. Sådan! Doom to go wrong! Til en slangebørse. Jeg har også fået kæp. Jeg hopper og springer ud over det. Farvel, kære kæp. Flødebollen. Der er en anden, der ikke rigtig forstår, der ligger en lækker flødebolle lige bagved den. Gå så tilbage til den Hallo. flødebolle. Nej, du får ikke. Kom nu i gang. Nu ligger der for helvede 2 flødeboller. Det er en forkerte vej. Det spiller flødebolle. Ah. Jeg har endelig fundet ud af det. Spis noget mere flødebolle. I har lige spist. Kom nu lige. Smag bare lidt på den. Sådan en flot natur her. Det er olieskib. Og så bare sådan noget lort der. Et skib. Så. Jeg tror, vi er ved at være færdige ude i naturen der. Vi skal gå videre i manuskriptet. Der er noget teater i aften nemlig. Det skal vi også se. Så. Fuck et fucking kæmpe træ, mand. Damn! Guds skønne natur. Dejlig fred. Smukt og... Nå, Rikke pigen. Har du hygget dig? Nej. Så. Sig du har fucking været sjovt! Sig du har hygget dig! Jeg har hygget mig. Dum so. Nå. Satan! Ej! Hold da kæft!